Tech Media, jeg er taget på besøg ved Vesterskov i det sønderjyske. Vi skal møde Hans Peter, der er næste generation af familien Bertram, og vi skal med til efterårsarbejdet. Og som I kan se her bag mig, ja, så er det primært røde, orange maskiner og grønne traktorer. Det bliver et rigtig spændende afsnit, og du kan komme med. Det hele sker efter en kort reklamepause. Vi ses lige om lidt. Det er september, og efterårssåning i marken er så småt ved at stå for tur. Vi er i slutningen af ugen, og der er meldinger om ustadet vejr ugen efter, så man mærker den begyndende travlhed i marken rundt omkring. Det er også tilfældet hos Vesterskov, hvor vi her til morgen møder Hans Peter for at høre lidt om dagens aktiviteter i marken på den sønderjyske bedrift. Hvad er der gang i her til morgen, Hans Peter? Jamen her til morgen er vi i gang med lidt klargøring. Vi er lige ved at få fejt ind i ladet, så vi kan komme ind og få skiftet motorolie og togtraktor om lidt. Ellers så er vi ved at servicere Taria, vores hav, nogle plove og så ellers såmaskinen. Så starter dagen lige så stille. Ja. Og hvordan, hvor mange folk er de i gang her? Jamen vi er 8 mand i mark nu her, hvor nogle af dem har en lille smule grispassen op. Så derfor vi ikke er fuldtallet lige nu. De kommer først senere op over formiddag. Ja. Okay, fortæl lige, altså hedder det både Vesterskov og Bjergmose, eller hvad er det? Nej, Vesterskov det er hovedejendom, hvor vi er jo nu som primært det er familiens slægtsgård. Bjergmose er en ejendom jeg købte i fri handel i 2018 og startede min karriere som selvstændig landmand der. Det er derfor vi ligesom har slået det sammen. Men slægtsgård og plantavl det kører ud her fra Vesterskov. Og hvordan er det? Hvor meget jord er det i år, og hvor mange grise er det i år? Ja, vi driver selv lidt over 1600 hektar, så kører vi en smule maskinstation for nogen. Vi bjerger lidt ekstra halm om sommeren og sådan noget. Så. Hvor mange grise er det i? Vi har tre sohold med 2500 søer til sammen og laver en 70-80.000 slagsvin om året. Og sælger nogle enkelte 30 kilo så. Hvor mange folk er i gang? Så? Jamen, hver dag der møder der lidt over 30 mand ind totalt set her i virksomheden. Det er jo godt nok til den. Skal vi ikke lige kytte den 2500 i snuden, den her, hvis den skal ligge og køre med Taria i så mange dage? Hans Peter, hvad er det, I er ved at lave nu her med 1050'eren her? Ja, 1050'eren er ved at gøre klar til, at den skal ud og køre noget teardisk her i eftermiddag. Og så i aften så bliver den spændt om til Taria, vores dybdehav, fordi 39 der er for nu, den skal så få 4 meter såsæt. Planen er, at vi begynder at have og pløje en masse op nu her, så vi så kan så få fuld hammer med begge maskiner hele weekenden, da de melder regn i starten af næste uge. Så det er det, vi er ved at gøre klar til nu.
Og inden Hans Peter han kommer afsted med såmaskinen, så tænker jeg, at vi starter med at gå ud til Rasmus, som er kommet i gang med ploven. Og Rasmus, det er ham, der gik og skiftede motorolie på Fendt 1050'eren lige før. Den ene af dem. Ja, jeg tænker, vi starter med at gå ud til Rasmus, og så starter med at snakke lidt omkring pløjning. For det er jo sådan her på Vesterskov, at man råder over en hel del plove. Man råder faktisk over fire styks, tre i liften, og så den her halvbukserede, som Rasmus han kører med. Og udover det, så råder man jo også over lidt forskellige løsninger til reduceret jordbearbejdning. Og den her snak om pløjning kontra reduceret jordbearbejdning, det er en snak, vi tager med Hans Peter om, når vi kommer ud og kører med ham på såmaskinen. For det kunne være lidt interessant at høre til den her strategien i planteavlen, om det er enten eller om det er både og. Og noget tyder på, at det i den grad er både og. Beskæftiger mig mest med, når vi er i marken. Ja, for hvordan er det? Det er ikke alt. Du kører ikke i marken hele året? Nej, altså jeg har nogle grise ved siden af nogle slagtesvin, ja. som jo tager lidt af min tid, når jeg skal levere og vaske og indsættes. Ja. Men ellers så prøver vi da vidt muligt, at jeg er her det meste af tiden. Så du er sådan set driftleder for en ejendom, hvor der er slagtesvin? Ja, det kan man godt kalde, men ja. Jeg er medarbejder på lige fod med alle de andre. Men du passer som regel i slagtesvin, når du kører? Ja, det gør jeg, ja. Så er alt muligt mand og blæksprut. Ja. Og meget i værkstedet om vinteren. Okay, ja. Ja, for nu så vi her til morgen også, det er dig, der er ved at lave service på den 1050'er. Ja. Den skulle lige have lidt motorolie skiftet. Det, ja. Det går vi meget højt op i. Så er den klar igen. Vi skal lige have den her yes. Vores Simetal, det står jo lige for næsen af os, og så har vi serviceskema hængende ved døren indenfor, når vi render ind og ud. Så der er ikke så mange undskyldninger. Nej. Vi har olieskift ved 250 timer, og så er der jo 100 timer service på traktorerne. Ja. Så ja. Det kan jeg godt få en del tid til at gå med det jeg skal. Ja, hvordan er det, når du kører pløje, hvad laver du så ellers i marken? Sprøjterne, det er noget, jeg godt gider at beskæftige mig med, og så har vi den ene majtasker. Ja. Den sidder jeg en del timer på. Ja. Og jo mere jeg kan komme rundt, jo sjovere er det, jo bedre er det. Jeg vil gerne kunne køre med det hele, men jeg behøver ikke at være ekspert på det hele. Men lige præcis plovene, dem har jo en del med at gøre. Ja, dem... Vi har også en del plove, kan man sige. Der er ved at være godt med fuger, ja. Hvor mange plove er det i året over? Jamen, der kom 6 furt med i går, så 3 6 furt og så den gamle 9 furt her. Ja. Og der er vi jo blevet super glade for det der 183 fra Kuhn. Ja. Med affjedret vendehoved og så videre. Det er kanonplov. Alle 6 furt, er det 183? Ja, det, det virker som en plov, der er bygget til de 6 furer nu. Ja, med de store traktorer. Ja. Hvis du sætter en 7'er på den, som de jo siger, man kan, så tror jeg bare, at du har en 153'er igen. Altså den lille 6-fod. Ja, den er lige svag nok i armen, eller? Ja, det synes jeg. Og specielt vendehovedet, til, når du kører over 300 heste. Ja. Jeg føler, så er det samme underplov, tænker jeg, på en halvbukserede som på liftploven? Nej, det er jo lidt udfordringen en gang imellem. Okay. Ja, nu er det bare, når I kører sammen, som vi gør her. Ja, lige præcis. Det er jo en T-underplov, og det her det er en gammel VL'er. Okay. Den er jo fandme, hvad er den, 15-17 år, den her. Ja. Og så er det jo en 102 cm, den her, hvor dem der, det er 96 mellem fugerne. Okay. Og det kan man godt se, når man først kommer i noget, der er mere stift. Ja, det er, jeg tænker, nu ved jeg ikke, hvor de kører pløjer to og to sammen, men det kan da godt give lidt udfordring, så hvis... Ja, det kan det godt. Hvor lang tid er det, du har været ansat her ved Vesterskov? Jamen, den 7. november, der er det
10 år siden, jeg startede. Okay, 7. november i år? Ja. Ja, okay. Så der snakker jo læreren. Ja, det kan man godt kalde det. Det er jo nærmest ved at være en... noget lidt specielt, når man har været over 10 år i et erhverv i Danmark. Så især i vores branche. Ja, det må man sige. Der er nok lidt for mange desværre, der flygter jo. Men, ja. Men du er godt tilfreds med det. Ja, ellers havde jeg ikke været her. Jeg er rigtig, rigtig godt tilfreds med at være her. Og hvordan er det? Har du... Nu bor du på en af slagsvin ejendommen, den får du ligesom med til at passe lidt. Har du gjort det hele tiden, eller? Ja, ja. Det har jeg. Og det er den. Det er den 18. november. Der er det 10 år siden, jeg flyttede ind der. Ja, okay. Og det er min fødselsdag, så det er så dejligt nemt. Det er nemt at huske. Her med indstilling af plov, det er noget, du gør en hel del i. Ja, jeg har været så heldig at være under Jens Iversens vinger. Ja. En tre gange for nogle år siden. Og det har hjulpet mig rigtig meget. Vi var faktisk sådan set parat til at kun investere i de der 6 fod, for det kunne alle folk køre med, og vi kunne få det til at køre. Ja. Og den her, den var faktisk på vej til Polen. Ja. Men efter en dags arbejde, så mig og Jens, jamen, så endte det faktisk med, at den her, den kom til at køre. Ja, Ja, det synes jeg. Og en ting, det er jo at få den til at køre. En anden ting, det er jo at få det til at blive ved med at køre. Ja. For der er jo lidt udfordringer med skær, der bliver lidt forskellige slidt osv. Hvad skal man dreje på og pille på? Ja, fordi man ved det, for når det først var indstillet, eksempelvis Jens, altså, det skal jo indstilles løbende, eller skal sige, når du skifter jordtype, eller når det vil slis, eller... Lige præcis. Og det her, det er jo noget dejligt taknemmeligt. Nogle kalder det jo noget af Danmarks bedste jord. Ja. Her i Snobæk og Sundeved-området, men når vi så kommer til alles over ved mig, jamen, nogle steder der kigger vi jo mod himlen, og andre gange der kigger vi jo... Er det noget kuperet terræn? Er meget, og det er stift som ind i helvede. Ja. Og der går plovene altså bare anderledes. Ja. Og det gælder også en 6-furt. Altså, vi kan tydeligt se det på forreste fuge, så snart vi kommer i noget af det stive. Den trækker meget mere ploven ved ud i stykket, så der er vi nødt til at flytte lidt på det hele. Ja. Når man nu skal sidde her i så mange timer og vide, hvad man ligesom skal rykke ind for. Ja, for at det ligesom bliver godt. Ja, det er lidt håndværk, når kører man plov. Ja, det synes jeg. Ja. Til her i efteråret? Ja, vi skal så cirka 1000 hektar til. Så har vi så sået 330 hektar raps. Så, og hvordan er de etableret rapsen? Det gør vi med agrobesår. Hele agrobesår måske. Så det begyndte vi jo sidste år, og synes egentlig, det fungerer rigtig fint. Det frigiver noget mandskab, bare kan sætte en gruppe langt, så skal der bare nogle folk gå i stedet for. Så er det sådan 4 meter i grupper? Eller? 5 meter. Bukseret? Nej, efterpægt. Okay. Ja. Ja. Og så er det sådan i rådet, ikke bare over en såmaskine, men to såmaskiner. Ja, vi har jo den her 9 meter, som vi har fået her i foråret, og så har vi faktisk lige købt en 4 meters også, som skal hjælpe lidt med at flække rundt. Vi skal blandt andet så nogle forsøg her i aften, hvor vi tager alle vores vedsorter og så en linje med hver, og det er sådan noget, det får en 4 meters lov at gøre, så kan den her købe nogle hektar i stedet for. Ja. Men I har ikke kun købt en 4 meter for at forsøge, kunne jeg forestille mig? Er det for? Nej, det har vi heller ikke. Vi kører en lille smule ud i byen, og det er meningen, den skal tage det, så vi kan holde den her hjemme. Og så den traktor her er 4,5 meter bred, og såmaskinen er 4,5 meter høj, så de der små 1 og 2 hektars marker, der ligger ud af sidste endestation over markvej, det spilder vi for meget tid ved. Ja. Så det får en anden lov at gøre i stedet for. Ja. Og har I været så med den anden, eller er det første gang her? Nej, vi har sået 80 hektar med den her i weekend. Okay. Så der er jo
så mange, der kører med de her Pørtang og såmaskiner. Ja, der bliver flere og flere i Danmark. Ja. Hvordan kan det være, I... hvor mange år er det, I har kørt Pørtang? Det har kørt i nogle år, ikke det? Ja, det har vi gjort i 5 år, tror jeg. Ja. Vi havde en 8-meters før det her, som lige er blevet byttet ud af nu her. Ja. Er det for, har I udvidet jord, eller hvorfor I går midt op i arbejdsbredden? Nej, fordi vi går fra 24 til 36 meters sprøjtespor. Så okay. Går vi fra 8 til 9 meters åbenskib. Ja, så altså, passer det ret godt, jo. Ja, lige præcis. Og det er tæer, som I har haft i alle 5 år? Det er det, ja. Ja. Den 8 meters var jo den gamle model, ligesom vores 4 meters derhjemme. Hvor ja. den her som er den nye sammensåningstank på. Så I leverer korn og gødning i sammensåen her? Ja, det gør vi så ikke i efterår, det gør vi i forår. Okay, ja, her er det selvfølgelig bare rent korn. Ja, det er selvfølgelig bare korn i det hele. Det er klart. Og så er det temperatur, vi har her i efteråret 23, så er der ingen grund til at give det ekstra starthjælp. Og I er jo efterhånden blevet fuldlejende pørsinger. I har også både dybdehav og diskar. Ja, det har vi, ja. Jamen, de laver sgu noget godt grej. Det vigtigste af alt, det er sgu de folk, der står bagved, lige fra mekanik, der kommer ud og hjælper os, til forhandleren, der sælger det, så til importørerne bagved. Det er en fantastisk support og hjælp, vi har fra dem af. Ja. Så det er det, der betyder noget. Det er faktisk ikke så vigtigt, om såmaskinen den er blå eller rød. Det er sgu servicen bagved. Ja. Sådan en maskine her, den skal jo gerne så 100 hektar i døgnet, når det går. Men vi kan ikke vende 24 timer og hjælpe, så nej, så det er alligevel nogle hektar, den misser. Ja. Jeg tænker også, I har mange hektar, men I har jo I har også mange stykker. Altså, det er ikke alle stykker, der er lige store. Nej, vi har vel 130 marker, tror jeg. 130 marker, ja. Ja, det er sådan noget, ja. I har jo sådan set en del spredt jord. Det har vi, ja. Vi har 50 km fra det ene yderområde til det andet yderområde. Vi har jo alt Sundeved, og så har vi jo jord ud igen ude i Borgrum, det vi kalder Kide. Og så har vi ude i Fælsted, hvor jeg faktisk selv bor. Og hvordan er det med ejendommen? Er de lige så spredt? Ja, det er de, ja. Hvor mange ejendomme er de, I har gris på? 14 ejendomme, ja. Så er det ligesom Rasmus ude på pløje med før, der bor på en ejendom, der passer? Ja, vi har mange medarbejdere over ejendommen. Vi har nogle enkelte af dem, vi leger ud, men det er begrænset. Så vi har primært vores folk over ejendommen, og helst dem, der passer det. Hvordan er strategien i marken nu her? Foran os, der kører der jo den her dybdehav. Jamen, men I har jo også en del plover, jo. Ja, det har vi også. Jamen, altså, før i tid, der pløjede vi alt. Men så begyndte vi at tage førsteårsved pløjefrit, lidt i takt med, at vi overtog nogle arealer, som var pløjefri, og så ville vi se, om vi kunne finde ud af at køre begge systemer. Så havde det her været et rigtig godt efterår, så havde vi pløjet alt førsteårsved, fordi det er tørt nu, så har vi det. Alt vinterbyg, alt flereårsved, det bliver pløjet, og vi vinterpløjer det hele, og lige minus nogle af de rigtig stive jord, som permanent kører pløjefrit. Og så gruppesår vi raps. Så det er derfor, vi kører lidt med begge systemer. Og det er sådan set rart, fordi så kan vi veksle lidt imellem det, at vi behøver ikke have en hav, der kan holde såmaskinen i gang, eller have plov, der kan holde såmaskinen i gang. Så kan vi veksle en lille smule imellem det, så vi udnytter grejt på den måde gennem hele sæsonen. Ja, når du nu siger første årsæde, så mener du efter raps. Det er som regel efter raps, I har. Ja, det er præcis efter raps, ja. De håndterer selv gylden efter deres grise? Ja, det gør vi. Vi har jo to gyldevogne, så kører vi de der... Ja, jeg tror, vi kører 70.000 kubikmeter gylde eller sådan noget i den stil. Ja. Så der er I også kommet 36 meter bum? Ja, det er på den ene, og den anden, der kører 24 meter. Så vi har jo her i foråret kørt det der... Nå, jeg ved ikke engang, man kalder det kombisystemet, eller hvad vi skal kalde det, ikke? Hvor den ene kører jo foruden, og den anden... Ja, men, men det tror man håbede på, at det var bedre, end det egentlig var. Ja, okay. Den store vogn, der er 36 meter vogn, den spilder for meget tid, ved kun skal lægge køde 12 meter. Ja. Så. Vi arbejder lidt i, om vi skal have sat en gyldevogn om, eller om vi skal have en bombe mere den anden, eller hvad vi lige skal. Ja, sat en større gyldevogn, eller... Hvad siger du? En større gyldevogn. Ja, bytte den, vi kalder vogn 2, den med 24 meter bombe, til en større vogn med 36 meter, eller om vi skal sætte 36 meter den vogn, vi har. Ja. Ja, når I nu har jorden så spredt, som I har, helt fra... Så det bliver østlig i Els, og så er næste ud til E45. Ja, lige præcis, ja. I har også meget blandet jordtyper. Ja, det har vi, ja. Men det er faktisk ikke så slemt, som det kunne være, fordi vi har her fra Sundeved, og alt hvad vi har liggende på Sundeved, det er største del af vores jord, og alt, det er sådan set den samme jordtype. Selvfølgelig med en lille smule variation. Og så har vi ude i Vikini i Borg, det er rigtig stiv jord, og det er så det, der kører pløjefrit. Så det kører alligevel et helt andet system i forvejen. Ja. Og så har vi Fælsted, hvor jeg selv bor. Det er noget let jord, og der ligger 80 hektar ude. Så man siger, vi har ligesom de 250 hektar, som er en anden jordtype, og de 80 hektar. Ja. Så det synes jeg ikke er vores største udfordring. Men
det der med folk, de sagde i, jeg ved ikke, om man kan sige gamle dage, med at enten så pløjte man også købte pløjefri, man kunne ikke begge dele. Købte du hav, så skulle du sælge plov. Ja, det tror jeg ikke på. Jeg tror på, at man kan få begge ting til at lade sig gøre, hvis der ikke går religion i det. Det tager det bedste fra ja, lige præcis. Begge verdener. Ja. Og derfor har jeg også sagt, at jeg vil have alle maskiner på hylden, fordi jeg skal kunne bruge det, der er rigtigt enkelt herovre. Ja. Og det er derfor, I både har plov og hav, og I har gruppesår, yes. Og I har disksårmaskiner. Ja, lige præcis. Ja. Du savner ikke en rotorhav til de stive jord, så? Nej, slet ikke. Det er jo så endnu flere år siden. Det må næsten være 10 år siden, vi har kørt med rotorhav. Men jeg kørte sådan noget test for Pøtsinger et år med deres 6 meter rotorhav, da de kom med samsoningstanken på den. Og det kørte ganske fint, det var slet ikke det. Men den kørte så sammen med det 8 meter såsæt, vi havde, og vi skulle have sået 400 hektar, det var jeg tror næsten, de sået 200 hver, men 50-50 i hvert område. Og det var så selvfølgelig så det forår, hvor det gav 100 mm regn. Til høst gav det bare 1,5 tons mindre, hvor rotorhav den havde kørt. Ja, der var ikke, skal være sammen. Ja, der var ikke nogen som anden forskel overhovedet. Og det, altså, inden det vand kom, kunne vi heller ikke se, hvad der det var forskel over, hvordan det stod vel. Så, det mangler overhovedet ikke. Nej. Og vi har da enkelte lerpletter, altså, specielt på alt, som er rigtig stive. Men altså, jeg føler egentlig, at rotorhav den glitter bare i jord. Og som du siger, specielt det så aggregat over Pøtsinger, det kan bare masse kerner i jord. Altså, det, Hvordan er strategien ellers med maskiner? Det er jo sådan, at I har en del ældre fintraktorer. Altså, er det for, at I har mange traktorer, ja, så det er ældre? Nej, mine folk de plejer jo at sige, at vi har en masse traktorer, der ikke må bruges. Ja. Og jeg har jo en gammel 24, og så er to i 30, og dem samler vi en lille smule på. Og så har vi to gamle Fendt 8-16 og Fendt 9-16 favorit, og de har været her siden de kom til verden dengang. Mm. Og dem bruger vi heller ikke ret meget. Så vi har sådan fem traktorer, der måske næsten kun laver noget i august og holder lidt med sås i september og sådan noget. Ja. Men ellers så har vi ikke nogen strategi om at have ældre traktorer. Altså vi har en strategi om ikke at have nye traktorer. Jeg synes, vores traktorer kører jo mellem 700 og 1000 timer i år. Det synes jeg, det kan ikke forsvare en ny traktor til, eller fem nye traktorer til 2,5 millioner stykket. Så derfor har vi en typisk traktor, der har kørt 5.000 timer. Så ligger mellem 5 og 10.000 timer og sådan noget. Der plejer vi gerne at have dem til at ligge. Så 1050, som vi kører her, det er den nyeste? Ja, det er så den nyeste, ja. Købte den helt ny? Ja, den købte vi helt ny. Ja. Og den primære opgave, det er så? Ja, den så, og så kørte den gødning de første år, vi havde den. Det er vi så begyndt at bruge nogle af 900 til nu. Men det er et eller andet sted for at kan få sået ret tid, så den står primært for at så. Ja. Så har vi så fået sådan en treakslet krammevogn, der går en 35 tons ved, og den har den så kørt lidt med i høsten. Okay, ja. Det kniver lidt for de andre at slæbe den. Ja, det kunne man godt forestille sig. Hvordan kan det være, at det er Fendt-traktor? Er det tilfældet? Er det fra, at I startede ud med Fendt, eller? Ja, vi startede jo med Fendt i 99 og har egentlig holdt fast i det. Vi har haft både noget John Deere og noget Case forbi og ganske udmærket traktor om dem også, men igen servicen bagved. Vi har jo Underbjerg Kai Homelius, der er jo er det ikke så langt derfra, ved lige så meget om Fendt-traktor, som hele Danmarks forhandlernetværk ved om John Deere til sammen. Ikke? Ja. Så, og de er tre kvarter herfra i traktor, ikke? Også, så vi har en kæmpe service bagved, det har vi ikke i nogen andre. Så derfor fortsætter vi med det, så alle traktorer ens. Kan du køre den ene, kan du køre den anden også? Og det er simpelt. Men det er kun 5 år siden, vi overvejede at skifte hele ud til Case, simpelthen for at forenkle det. Ja, okay. Der kostede en Magnum jo kun 1 million, ikke? Ja. Fendt kostede næsten 2, ikke? Så, men ja, det blev ikke sådan. Vi kan vide i det grønne her. Ja. Hvad er det for afgrøde, I dyrker? Jamen, primært foderafgrøde til vores gris, så det er jo hvede og vinterbyg og vårbyg. Så har vi selvfølgelig raps indenover. Og noget hav ind over en gang imellem, og vi har haft hestebønder før, og det har vi så også til næste år. Ingen frygræs? Nej, ingen frygræs, nej. Grunden til, at vi tager hestebønder med ind igen, det er for sådan set for at få førsteårsmed. Ja. Jeg synes, vi oplever lidt, at flereårsmed, den kan ikke rigtig følge med mere i forhold til, og faktisk i forhold til at så vores sæd. Ja. Selvfølgelig lidt dårligt eksempel i år, men, men generelt ellers, så synes jeg, det er sådan. Så har vi jo vi har jo vores 8900 og vores 600 til at høste. Mm. Og så er lige knævet nok, hvis de skal høste 1600 hektar over 3 uger i august, så ja. Det er også en årsag til, at vi tager 100 hektar hestebønder med. For at få spredt lidt.
Hvordan er det høst, I kører det hele i tipvognen og hjem i egen silo? Ja, eller? Det gør vi, ja. Og det er fordi, jamen, vi har jo vi har 14 ejendomme, og vi har vel det halve kornanlæg eller sådan noget. Nogle steder kan der gå en størrelse ind, og andre steder kan der gå en anden størrelse ind. Og ja. Noget af det her skal jo flyttes derop, og derud er noget, det skal 5 km væk, ikke? Så det får vi til at passe med vogn i stedet for. Så. Hvordan var du selv kom ind i det her? Var det din far, der købte gården tilbage der i slut 90'erne? Ja, han købte den jo af min oldefar, så de sprang lige en generation over dengang. Ja. Så det, der startede far her, ja, med, ja, hvad var der? Var der 100 søer og 60 hektar eller sådan noget, så. Altså det eksploderede voldsomt siden? Det kan man se, ja, det er jo blevet 25 gange større, og de fleste formater. Og hvornår kom du med i det? Jamen, jeg købte jo mit eget sohold i frihandel i marts 18. Og fandt egentlig ud af, at jeg interesserede mig både for grise, og jeg interesserede mig også for planteavl, men jeg interesserede mig egentlig allermest for ledelse. Så jeg købte et sohold derude med 6 mand ansat. Der var 2 danskere, 2 ukrainer og 2 rumænere. Ikke, jeg har ikke en skid forstand og søer. Ja. Så jeg tænkte, det prøver jeg sgu at hoppe ud og se, om jeg kan finde ud af. Og det gik så. Det gik så, som jeg havde håbet på, det ville. Og så efterfølgende, så. Nu skal jeg lige have det i en rigtig række, for så overtog jeg slagsvindproduktion for far. Det gjorde jeg så i 19. Og hele den driftgren blev så lagt over mig. Så ellers så begyndte jeg at købe jord fra 20 af. Der købte jeg 250 hektar ude ved Keating i et samlet område. Så, ja. Så er planen, at her næste år, der skal jeg så købe høstskov og flytte herhjemme sammen med min kæreste. Så flytter du, og så sparker du dine forældre ud, eller hvad? Ja, de er ved at bygge ned ad gaden dernede. Så. Okay. Så der skal de flytte ned. Så hvordan er det? Kører du indtil videre? Kører det i dit eget CVN-nummer, eller ja, er I en ja, gang med? Altså vores markbrug, det ligger i et IS. Men ellers så har mig og far hver vores CVN-nummer, der er fuldstændig uafhængig af hinanden. Ja. Så vi arbejder bare sammen. Vi går meget op i, at det skal, at vi er en familievirksomhed, og det skal hver enkelt medarbejder også kunne mærke. Så der må ikke, de må ikke føle, at de pludselig bare er et nummer i rækken. Så bare fordi vi har flere forskellige CVR-numre og har mange adresser, det, så skal der ikke være langt til ejerne. Der skal ikke være alle mulige led imellem. Ja. Så det går vi ret højt op i. Det lyder meget fornuftigt. Er det nu, du har haft en raketfart, kan man godt sige, start tilværelse som landmand? Starten på tilværelsen. Men det er jo ikke så nemt sådan for unge at komme i gang i dag. Nej, det er det ikke. Det kræver både, at man. Man har sparet lidt sammen og har nogen, der vil stå lidt bag ved en, og så at man giver en fuld skrue for at vise, hvad det er, man vil. Ja. Og man sætter sig nogle mål og forsøger at opretholde det. Men det er det, der skal til i dag. Det er ikke blevet nemmere, og det bliver det heller ikke fremover. Så. Og det kræver nok også for størrelse, kan det ikke det, for at stå imod? Ja, det kræver i hvert fald en vis volumen at være fremtidssikret landbrug. Men det kræver ikke en vis volumen at starte op. Du skal bare være klar til at ekspandere. Dem, der har 100 søer og 100 hektar, det er ikke dem, der bliver ved med at lægge forrest. Det kan sagtens lade sig gøre, men for en ny opstart, der tror jeg, det er svært at få til at rende rundt. Ja. Fordi man forholdsvis hurtigt tjener det samme ved at have et godt arbejde et andet sted. Og hvad er dine daglige arbejdsrutiner? Nu sidder du sidder som regel her på 9 meter såmaskinen. Ja, jeg holder ferie, når jeg sidder på 9 meter såmaskinen. Ja. Det er de der 3 ugers ferie, jeg har i år, plejer jeg gerne at sige. Ja. Ej, jamen, jeg har jo selvfølgelig en masse kontor og administrativt personalepleje. Det vil sige, det går den ene halvdel af min tid med. Og så har jeg jo planlægning for primært for hele markteam. Og så deltager jeg selv i det også. I august måned, der vil jeg helst bare sætte i min bil, fordi der skal jeg gerne være den der blækspil, der sørger for, at alting fungerer rundt omkring. Mm. Og ellers så, ja, så sidder jeg lidt over såmaskinen i både efterår og forår. Ja. Så det er sådan set blevet sådan lidt, at jeg vil godt lægge en plan for alle andre om aftenen, inden jeg går i seng, men jeg ved ikke selv, hvad jeg skal lave om morgenen, når jeg står op. Ja. Så springer du til der, hvor der er brug for det. Ja, lige præcis. Det er derfor, når du ser os rende rundt hjemme på plads, jamen jeg kan godt lige stå i 30 sekunder, og så ligesom lige være i min egen vand, for hvad er rækkefølgen nu lige, og hvem gør hvad. Og. Så det er dig, der tager et stort beslut med markdrift? Ja, det er det. Men din far, han passer bare, eller bare, han står for grise? Ja, han har jo sit eget sohold her hjemme på Vestskov, som han er med til at stå for. Og altså, han er jo selvfølgelig med at beslutninger og lidt højere plan, jamen, hvornår køber vi gødning, og hvornår køber vi færdigfoder, og hvad skal jeg sige, lidt den vej rundt. Han hjælper os til i marken, når vi har brug for en ekstra mand, så er han ude at have, og han høster helt vildt møg om sommeren, så,
så det er det, han får sin tid til at gå med. Lige nu der bruger han selvfølgelig en del tid over at bygge hus, jo. Så. Ja, det er det. Ja. Og fra Hans Peter på såmaskinen, ja, der møder vi Lars til en snak om generationsskiftet på den sønderjyske bedrift. Jamen, jeg startede jo selv her som 20-årig, og det er overtogen efter min morfar. Vi sprang en generation over, og han døde jo pludselig. Og da jeg kun 19 år gammel, så bestyrede jeg gården et år. Jeg tjente nogle penge op, så jeg havde mulighed for at overtage den som 20-årig. Og ja, det var sådan, jeg kom i gang. Ja, og så er det bare gået slag og slag siden? Ja, det kan man sige. Har det været et mål i sig selv at ekspandere i den grad, I har gjort, eller? Nej, overhovedet ikke. Det er jo det, som man har lyst til. Og det er efter Hans Peter så kom ind, jamen så blev det så yderligere lige ekspanderet lidt. Men det er ikke et mål i sig selv. Lars, nu er I jo godt i gang med generationsskifte her på Vesterskov. Vil du fortælle om, hvordan er det? Hvordan har I egentlig båret jer ad med det her? Jamen, vi har jo taget det i mange step, hvor Hans Peter startede med at købe sin gård og blev lidt robust der. Og så et par år efter, så gjorde vi det, vi lagde hele slagsvinproduktionen over til ham, hvor han lejede bygningen ved mig. Så han ligesom kunne generere noget indtjening og blive robust, så han ligesom kunne begynde at overtage ejendommen. Og det er det, vi er godt i gang med. Ja, for det handler om sådan en generationsskifte, det er jo næsten likviditet, det er jo det, det tit strander på, er det ikke det? Jo, det er det. Det er jo store summer, det er bundet i landbruget, så det kræver man er robust for at kunne gøre det. Og der, nu er du jo stadig i din bedste alder, fordi det tænker jeg også, der er en udfordring med generationsskift. Det er, at den ældre generation faktisk ikke rigtig vil trække sig tilbage. Har du gjort en overvejelse omkring det? Jamen, det har jeg, og jeg synes ikke, jeg har de helt store problemer med at trække mig tilbage og overlade roret til de næste, og slet ikke, når de er mindst lige så dygtige som en selv. Så det har ingen problem med det overhovedet. Hvad er det næste skridt her i generationsskiftet? Jamen, det er, at Hans Peter skal overtage Vesterskov. Det bliver nok det næste skridt. Men selve den daglige drift, den ændres nok ikke særlig meget, fordi vi tager det skridt. Hvad er det, du laver i den daglige drift? Jamen, jeg har sådan set taget med arsøgerne her lidt med i marken. Spar med Hans Peter. Jeg har delt med administrationen at gøre. Det er ikke, fordi jeg er så aktiv ude i bedriften mere. Og hvis Lars skal give et godt råd videre til andre, der skal i gang med generationsskifte, ja, så er det altafgørende kemien. Jamen, det er først og fremmest, at man har kemien sammen, så man som far og søn kan finde ud af det. Og det er jo første betingelse, det kan man ikke give en opskrift på. Det er noget, man må prøve af, og det har fungeret rigtig, rigtig godt her. Og det er selvfølgelig også noget med, at hvordan den unge, han skal overtage mere og mere af det ledelsesmæssige, og hvordan den ældre skal trække sig tilbage skridt for skridt. Så det er sådan en proces, det kan være individuelt fra sted til sted. Såmaskinen, du kører med, Hans Peter, den er ikke helt standard? Nej, den er ikke helt standard. Pøtsinger laver jo alle deres såmaskiner med nu, hvor de kører med X-disk. Det vil sige, at den forstrække disk kyster til en side, og den midterstræk, eller næststræk kyster til modsat side. Problemet oplevede vi ved den 6 meter, vi havde at køre med efter, og det er, at så samler alt jord sig ind over midt, og det kan du rigtig få fjernet igen. Så vi har byttet hele den sektion her. Det er faktisk den side her, der er byttet rundt. Den forstærkning, der ligger her, den har lagt herom, og den side her. Og det gjorde jo, at den her disk, den var der simpelthen ikke plads til. Så hele den forstærkning, der lå herom i rammen, den blev skåret af, og så blev den svejst stået herom i stedet for. Og det gør så, at lejehus i den disk her, det er specielt fremstillet. Vi kan jo se her, hvor lange de er normalt. Det stykke der, det har man drejet ned for at få plads til den disk her. Så det er en lille smule specialkonstrueret, men vi kunne desværre bare se, at disk den manglede, der lavede den vulk,
Og det er jo så fordi den tallerken der afleverer noget jord her, som ikke bliver fjernet igen, og det var sgu tydeligt nok at se bag maskinen. Så det vi lavede om mod den. Det samme med sidepladen herude. Den sad jo så selvfølgelig til at skulle gribe jord hen ved den forreste række disk. Og det gjorde jo, at den disk her, den kyttede jo så ud af maskinen i stedet for. Så der har vi fået lavet det patentværk her, så den holder jord inde i maskinen igen. Ja. Og når det her foran, I savner ikke trykhjul, I har valgt lavelplanke i stedet for? Ja, jeg synes jo, specielt når vi kører så meget i pløjet jord, så vil jeg rigtig gerne have lavelplanke forrest, for at den har mest mulig jord at arbejde med at trække i. Og du først pakket det ned, så laver en lavelplanke altså ikke lige så meget mere. I forvejen, så synes jeg, når man har stiv jord, så synes jeg, det er en lille smule forkert at have pakkehjul hele vejen henover, fordi i min teori, så pakker du noget sammen, du så skal til at rive op i igen. Så ved jeg godt, der er nogen, der siger, at traktoren pakker halvdelen af det alligevel, og det er fuldstændig korrekt. Man kunne selv vælge, så helst ikke have en traktor foran, så helst bare såmaskinen til at køre, så det er begrundelsen for det. Så er der centralsmøring på, kan jeg se? Ja, centralsmøring og hele maskinen, der sidder to anlæg på. Et, der trækker sorgen ned bagved og trækket, som skal primært det, der skal have mest. Og så er det faktisk koblet over fyldesnegl og dissektioner, og det er så det andet anlæg, som ikke skal køre lige så meget. Det er primært for, at det ikke, sviner med fedt, så vi valgte at lave løsning med to. Så har vi faktisk fået specielt lavet trækbom til den også. Normalt så har man jo de to huller der at vælge imellem, tyske huller og danske huller, tror jeg nok, de kalder det. Men en traktor, der er 4,5 meter bred, der har vi brug for at komme derhen. Det gjorde så den 8 meter, dengang vi havde, der stod træk i en flitsbue efter et år. Så der ligger faktisk en 10 mm profilrør inde i den der, som simpelthen forstærker hele træk. Så det har vi fået lavet over. Så har jeg faktisk fået sat luft over maskinen også, og det er simpelthen super lækkert, når vi skal have blæst udmærket ud, have blæst tankren. Sådan som det vi lige har sået nu her, det er fremavl til høsten 25 bliver det så. Og der er det sgu rart, at vi kan blæse den ordentligt ud, så vi ikke har spildfrø og så videre i. Vand og sæbe har vi jo. Vi arbejder med bejds og såsæde, så vi kan få vasket det hen ordentligt, inden vi sætter os op i traktor igen. Vi kører enormt mange timer jo. Så det er sådan nogle af de små opdateringer, vi har fået lavet. Men se, vi har fået sat noget ekstra arbejdslys over her, og det er faktisk de samme kraftige heller, som tusinder den er født med. Og det er sådan set lavt til det eneste tidspunkt, hvor vi så foran og kommer rundt i et hjørne og skal bakke ind igen. Fordi der er det vigtigt, at vi kan se den rille, som det sidste så skal have lavet og kan placeres præcis. For det er sådan set den eneste formål, den lygt her, den har. Og så har du kamera bagpå, men det er måske standard? Ja, kamera bag, og det er primært faktisk bare for at bakke den ind. Det kniver lidt med at finde så gode kameraer, der kan gabe over 9 meter, kan vise mig ind i skærmen, hvad der er galt. Og så har vi jo GPS-såskærer, tror jeg, man kalder det. Så vi ekstra såskærer, ja. Ja, mennesker eller ikke er så sart over for overlap. Hvordan, den er bare i en Y-styk, eller hvordan? Ja, den er bare koblet i et Y-styk her. Og så fordeler den bare mængde. Hans Peter, da jeg så de her arbejdslys på frontkost, så tænkte jeg jo først, at de vender forkert. Hvorfor er det, de vender ind mod traktoren? Ja, men det er simpelthen det allervigtigste ved det sæt her med trafik til ham at gøre. Ideen med de lamper her, det er, at de lyser simpelthen af traktor op, så bilister, der er modkørende og kommer imod dig, de kan se, hvad det er, de møder. Det er lige så nemt at se det sæt her om natten, som det er om dagen. Og der er det bare ikke det samme at skal finde sådan en lille LED her oppe i 2,5 meters højde, og så ved man, hvad det er, der kommer. Så det er simpelthen genialt at sætte såtraktor, det burde alle have. Hvor har I fået den idé fra? Ja, det er noget, jeg selv har lavet. Ja. Så det sidder alle vores traktorer, der er tvillingmonteret. Det er genialt.
Så er det blevet mørk, Hans Peter. Ja, det må man sige. Og såmaskinerne, de fortsætter. Ja. Nu er vi kommet i gang med såmaskine nummer 2. Ja, vi er. Og hvad har I her til aften? Er det bare lige for at få det kørt ind, eller hvordan nu I mødtes her begge to? Eller er det kun til ære for fotografen? Nej, det er faktisk til ære for fotografen. Vi skulle have været rundt og flække lidt brokkerier i aften, men vi har byttet lidt rundt på det. Kører det så slag og slag her henover, og nu er det jo torsdag aften her. Ja, nu er torsdag aften, og så har jeg en aftale med markfolk om, at fredag, lørdag og søndag, der holder vi på. Og så, som det sidder lige nu, så regner det mandag. Så vi skal gerne over 100 hektar i døgn de næste 3 dage. Med de to såmaskiner her? Ja, det er præcis. Ja. Og så en kombination af at plov og hav. Så der vil så se ret travlt? Det kan man sige, ja. Ja, så har I fået spændt rundt nu sådan, det er den anden 1050, der kommer fra havnen, eller hvordan? Ja, det er den anden 1000, der kører for Taria nu, og så ja, 39, der var for tidligere, den er så kom for 4 meter såsæt. Jeg vil ikke fortælle dig om, fordi nu kører vi rundt i forhånd her. Du nøjes bare med, er det 3 gange forhånd? Ja, jeg tager 3 gange forhånd, ja. Og hvad er det, du gør med sprøjtespor her? Jamen, såmaskinen her har jo IDS-fordeler på, så jeg kan gå ind og styre hver enkelt såtud. Og så kan I se her, at jeg har min såbjælk her nederst. Og der kan I så se, de blå af dem, det er så tre såtud, jeg har lukket af. Og så gør jeg det samme, når jeg kører modsat vej rundt, så lukker jeg 3 i modsat side af såmaskinen. Og så laver jeg sprøjtespor på den måde. Så kan jeg nøjes med 3 omgange for i stedet for 4. Ja. Man kan også se, nu bliver bjælken grøn, og det er slangetudsovervågningen, der registrerer, at nu er der såsæde derude. Var der en af dem, der pludselig ville blokere, så ville den få en rød streg. Ja, så der er simpelthen overvåg på enkelt såslag? Ja, der er overvåg på enkelt, ja. Og du kan lukke af for enkelt såslag? Ja, jeg kan lukke af for enkelt, ja. Og så prøver jeg selvfølgelig at teste det ved at køre tank tom. Og når tank kører tom, så går det præcis 1,5 sekund, så melder de alle sammen fejl. Så det virker super godt. Hvad er det for en ekstra funktion, du har fået her, når jeg kører på forhjerne, Hans Peter? Jamen, jeg har fået en ekstra funktion med, at jeg kan styre trykket over såskær direkte i et fjernudtag. Normalt så skulle man bruge ind- og udklap til det i en trevejsventil, så skifter man om her. Men jeg klikker så bare og direkte i fjernudtag her, og så falder tryk helt over såskær. Og det er super godt til, når man skal køre rundt i en kurve, at man ikke både skal sidde og aktivere et hydraulikudtag, og skal styre rundt. Så er det meget nemmere bare lige at sætte det i flydestilling, så man ikke bøjer alle såskær, mens man drejer, og så sætter man tryk over, så snart det går lige ud igen. Ja, så der sætter du bare lige, du ligger udtaget i flystillingen, og så... Ja, lige præcis. Og drejer. Og det er for ikke at bøje det hele, når jeg gerne vil holde dem i jord og dreje jo samtidig. For eksempel lige sådan en sving her. Så. Ja. Det er specielt i anden omgang forår, hvor man drejer 90 grader rundt. Der tager jeg trykket af såskær. Hvis jeg normalt skulle køre med de her 30-40 bare på, mens jeg drejer, så vil de jo lynhurtigt blive skæve alle sammen. Ja. Nu er du så i gang med tredje omgang, så er du så inde og... Ja, lige præcis. Så er jeg inde og lukke... hvad hedder det? Afblende dem, eller åbne for dem igen, som jeg havde lukket i første runde, og så blænder jeg de næste dag til tredje runde, og der skal jeg jo lige bladre et stykke ned, fordi der skal ud den anden fløj af såmaskinen og lukke af. Ja, der så skal jeg nok også styr på. Ja, lige præcis, ja. Og så først så lukker jeg dem, og så bagefter så låser jeg dem, så såmaskinen ikke kan overtage dem mere. Så kan I se her, når jeg går tilbage, så har den flyttet det til den side der i stedet for. Ja, så er vi klar igen. Fordi vi kører i her
til aften, Hans-Peter. Hvordan er det, hvad er der sket her, inden vi kom med såmaskinen? Jamen, det eneste, der er sket her, det er, at vores teardisk, den har lavet en behandling her i 3 cm for at få alt både spildfrø og spildraps til at spire. Det er sådan set det, vi kører direkte i. Ja, den her disk har lavet ny til i år. Ja, den er ny til i år, ja. Vi har jo før, eller vi gør vi jo stadig og lidt, kører med stril, men problemet er, at jeg synes, det kræver enormt rigtig, eller hvad skal man sige, bestemt fugtforhold i mark, for at den gør det, den skal. Den må ikke rulle med jord, det må heller ikke være for tørt, fordi så er der ikke noget fugt, den ligger hen over græsfrø, så det spiger. Så der synes jeg, at diskhav, den er mere allround, så ja, det var egentlig det, vi kørte med for 5 år siden. Nu er vi så gået lidt tilbage til det igen. Ja. Det, der til gengæld er rart ved at strile, og grunden til, at vi har beholdt den, det er, at vi bruger den til at bekæmpe snegle med forud for rapssåen, og også okay. Nogle gange inden førsteårsvæden. Ja. Og det gør jo så, at der kan vi jo køre 20 km i timen med 12 meters bredde, og når det kun er for at få det til at støve, så er den jo helt eminem. Så det er derfor, vi har valgt at beholde den. Hvad bruger I ellers diskhavn til? Er det til lige efter i raps, eller? Ja, vi bruger den sådan set til at lave faldsåbet i samtlige af vores marker. Okay, ja. Og vi kommer til at bruge den her i efteråret til at nedfælde efterafgrøder, men det afhænger lidt af, hvor høje de bliver, og hvad vi kan pløje. Ja. Vi kørte demo med den sidste efterår i efterafgrøder, der var 1,5 meter høj, og det var fantastisk, hvad den lavede, da den lagde den bare det hele ned.